diskuterede det der pisse med artiklen der. Der PB'ede han mig, det der med, jeg havde skrevet ham der Martin Jensen, eller hvad fanden. Det var helt over, at de har fået et så PB'ede han mig. Martin Jensen er lige med scooter, og nej, han hedder ikke Martin Jensen. Så er der en eller anden person ude i gangen, der kommer til at slås med en terrorperson ude i gangen. Så sagde jeg, nej, han bor på Bistensgade. Så ringer efter politiet. Hvad det var der? Han tog sig regelfadet. Nej. Helt omringet med hunder og hele lortet. Så venter jeg måske på ham der Martin Jensen. Sparket den anden i maven. Og det er så... Eller Martin Jensen, der skrev den der artikel. Jeg bor i Jylland. Nå, ja. Og politiet var ude i det der lort, så er der altså noget galt. Den her i København. Hvis du finder ham, så vil du gerne give ham noget billeder. Det gider jeg ikke. Men nu har jeg Scooters adresse. Tak.